Klimaændringer hører man så meget om i øjeblikket, og det påvirker også dyrene og løverne i den grad. I meget, meget tørre perioder, så bliver deres områder, de her savanneområder, meget, meget hurtigt nedgræsset. Og det vil sige, at kvægene, masajernes kvæg, de bliver trukket ind i de her buskerede områder, hvor løverne godt kan ligge gemme sig. Og det skubber løverne længere væk mod områder, hvor der er færre byttedyr. Det vil jeg også lige snakke lidt mere om senere. Og de her tørker her, de forekommer altså hyppigt efterhånden på grund af de her klimaændringer. Så klimaændringer påvirker også løver i en negativ retning. Det er lige for at vise et eksempel, lige sætte nogle tal på. Det her, det er tal fra inde i Masai Mara-reservatet, som jeg viste en skitse af tidligere. Og det er faktisk et beskyttet område, eller nogenlunde beskyttet område, Masai Mara-reservatet. Og det var min vejleder, som også er vejleder på projektet nu. Han talte, lavede en stor undersøgelse af løverne inde i reservatet, og så i starten af 50'erne, der taler så alle løverne. Og så et godt estimat, det er altid antal løver, der er over 1 år gamle. Og der fandt han små 450. 15 år senere blev samme undersøgelse lavet, dog en anden forsker, og der var tallet nede på omkring de 270, så det er altså fald på 40%. Og som jeg lige viste før, byttedyrene er faldende, og det er faktisk hovedårsagen til, at de er faldende inde i Masai Mara-reservatet. Gnuerne her, det er jo godt for løverne, og det der som regel regulerer løvebestanden, det er antallet af de fastboende byttedyr, altså de dyr, der bliver tilbage, når dyrevandringen er forsvundet. Det er den store berømte dyrevandring, der finder sted her mellem Serengeti og Masai Mara. Når de er væk, så er der nogen, der bliver tilbage, og det er faktisk dem, løverne er meget afhængige af. Men i 77, der blev lavet en meget, meget stor optælling af de fastboende gnuer i Mara-systemet, altså både inden for reservatet og udenfor. Og der talte man rigtig stor undersøgelse, talte man 122.000 fastboende gnuer. 20 år senere, i 97, blev nøjagtigt samme undersøgelse lavet, og der fandt man frem til, at der var 22.000 fastboende gnuer. Så det var et fald på 100.000 gnuer. Og det var i 97. I dag, over 10 år senere, så regner med, at der maksimum er der er i hvert fald under 10.000 fastboende gnuer tilbage. Bøfler her er de også meget afhængige af løver, når dyrevandringen er væk. Men uden for Masai Mara-reservatet, så er der næsten ingen bøfler. Og det er fordi, de spiser nøjagtigt fra samme græshøjde som de her kvæg her. Og det vil sige, at kvægene har fuldstændig udkonkurreret bøflerne uden for Masai Mara-området. Så er der vortesvin som den her. De er også ganske få uden for reservatet, og det er fordi Masai-drengene, de har det med at finde deres huler. De bor i huler om natten, og når de bliver bange, går de ind i deres huler, og så bliver de simpelthen røget ud af Masai-drengene, for at de kan give de her vortesvin til deres hunde for eksempel. Som er også næsten ingen af, og det er også noget, som sagt, løverne er afhængige af, når dyrevandringen er væk. Løsninger. Man har prøvet forskellige løsningsmodeller, og en af de mere de nyere løsningsmetoder, det er ved at lave de her mere privat beskyttede områder uden for reservater og parkerne. Og det kalder man altså conservancies, privat beskyttede områder. Og det er altså nogle små turistcamps, der er ude i områderne, og de vil gerne betale masaier nogle penge til at holde deres kvæg væk fra bestemte områder. Og så kan man med til at styre masaierne deres kvæg, altså hvor de skal græsse og ikke græsse deres kvæg henne på forskellige tidspunkter af året. Og så i sidste ende prøve at opretholde en bæredygtig balance, altså genskabe den situation, der var for mange år siden, hvor masaierne og deres kvæg levede i mere i harmoni med de her løver. Jeg har så været med til at rådgive masaierne med kvæg. Nu vil jeg lige vende tilbage til den her. Og så vil jeg lige, der har vi igen, sagt reservatet, ikke? Og det her nye projektområde, Nambucco Conservancy, og den vil jeg lige fjerne den der, så vil jeg lige komme lidt andet på her, sådan der, og så vil jeg sige den der. Her er vi stadig reservatet, ikke? Og så det her område her, og det vil jeg lige zoome lidt ind på her. Sådan der. Det område her på omkring 20.000 hektar eller 200 kvadratkilometer,
er så projektområdet. Og det her det er jo Masai land, ikke? Og så er der jo mange masaier, der bor inde i deres små landsbyer med deres husdyr. Og så ligger der også nogle camps, nogle turistcamps derinde. Og det er så de her turistcamps, som gerne vil leje jorden, kan man sige, af masaierne, således at masaierne gerne skulle få færre kvæg og geder og får, men også rykke ud fra området her. Og så i meget tørre perioder, så kan man godt tolerere, at de måske kommer ind og græsser, men så ved man altså, hvor de ikke skal græsse deres kvæg henne i forskellige perioder, alt afhængig af, hvor løverne er. Så det er sådan, det her system det fungerer. Ja, men hvad er det så, vi skal lave ude i felten? Hvad skal vi lave det her projekt her? Altså det vi kommer til faktisk, det er, at vi skal stå for alle løverne i det her nye conservancy, det her beskyttede område. Så vi skal undersøge demografi, og det vil sige, at først skal vi finde ud af, hvor mange flokke der er i det her område på 200 kvadratkilometer. Så skal vi identificere alle individerne i flokkene, og så skal vi aldersbestemme dem, kønsbestemme dem, og finde ud af, hvor mange der er per kvadratkilometer, altså densiteten, floksammensætning osv. Altså først lære de her individer at kende, og finde ud af, hvordan de er sat sammen, osv. osv. Så kommer der en meget, meget stor del af projektet, som hedder bevægelsesdynamik. Og det er altså at finde ud af, hvordan de her løver bevæger sig i tid og rum. Finde ud af, hvor store deres områder de bevæger sig på, altså deres home range, som man kalder det. Finde ud af, hvordan de bevæger sig i forhold til hinanden, altså overlap af forskellige flokke. Og hvordan de bevæger sig i forhold til masaierne. Og det gør man ved hjælp af nogle halsbånd, vi kommer på løverne, og det vil jeg lige forklare om lige om lidt her. Så er der også noget social økologi, man kan lave en masse studier på deres adfærd, aktiviteter, deres tidsbudgetter osv. Og det er også interessant at se, hvordan løverne i mere menneskepåvirkede områder, de opfører sig. Fordi der er jo lavet en masse forskning på løver inde i beskyttede områder, så det må man helt styr på. Men ikke så meget med løver, der lever i mere forstyrrede områder. Så bliver også en stor del, det er at formidle, undervise, gøre opmærksom på projektet. De her lokale masaier, de skal være med i projektet, altså føle sig, at de er en del af projektet, og den måde får man så større opbakning for dem. Så en masse undervisning, det kommer at ske på en guideskole, som ligger inde i projektområdet. Det er også her, hvor det her conservancy bliver administreret fra, og det er også derfor, hvor jeg skal undervise de her kommende guider. Det er kun en skole for masaier, der gerne vil være guider. Så en masse formidling kommer også til at være en del af projektet. Tilbage til det her satellittracking af løver, som får en meget, meget stor del. Altså en stor del af projektet er koncentreret om det her, den nye her teknologi her. Og det vi har altså de her halsbånd her, og der vil vi komme på en hund i hver flok, til at starte med i hvert fald. Og på halsbåndet er der en mekanisme, som sætter nogle punkter op til nogle satellitter. Og de her satellitter her kan man så se på over internettet på ens computer. Og derved kan man så kortlægge de her flokke til punkt og prikke. Man kan følge dem i tid og rum, altså som sagt på en computer. Få et fuldstændigt billede af deres home range, altså hvor store de bevæger sig, hvor store områder de bevæger sig på. Overlapper forskellige flokke her, og så hvordan vi bevæger sig i forhold til masaierne. Og altså i sidste ende altså holde helt styr på, hvor de er, hvor de befinder sig, og have en kontinuerlig overvågning af dem. Og nu kan I godt fornemme, at jeg er meget glad for Google Earth der. Det er jo så rigtig, rigtig godt. Fordi har man en flok her for eksempel, en flok her, her og her, så kan man på computeren sidde og følge, hvordan de bevæger sig, ikke? Og så kan man følge zoom ind. Og så hvis der er en flok her og her, så kan man se, om de her kommer ned af flokken her, omvendt, og så hvis man sejler gerne vil have deres kvæn og græs i området her, så kan man så se, hvis løverne er her, at de ikke skal gå den vej, men måske gå herop, eller også vente til løverne kommer herned for eksempel, og så kan kvæner komme herind, så man undgår de her direkte konflikter, og undgår, at løverne simpelthen bliver dræbt. Så der ligger rigtig, rigtig mange muligheder i de her nye satellit-halsbånd.
det er virkelig en rigtig, rigtig god måde at få styr på løverne. Man kan også, der er en masse andre målelag, man kan lave, når det er det halsbånd på her. Sætter I også på Messiaherne, eller hvordan går I ud? Hvad siger du? I sætter I også halsbånd på Messiaherne, eller hvordan? Nej, dog ikke. Dem har vi kontakt til gennem mobilen. Så ja, og så er det, som også Ditte var inde på, når man beskytter løven, de bliver også kaldt for paraplyarter. Og det er fordi, at det er nogle arter, som har brug for meget store områder for at klare sig. Så beskytter man løven, og beskytter man samtidig også store områder, og det vil sige, at man indirekte beskytter andre dyr, især deres byttedyr, når man beskytter de her store områder her. Så det er også en rigtig god ting ved at beskytte løver, det er, at man beskytter andre dyr også.